Okay, hvad så det mere? Hvad så, Mar? Har du det godt? Ja, jeg har det udmærket. Ah, det var godt. Jeg har det altid godt. Mm. Mindset. Det er en flot bil, du har fået. Hvad Ja, sker der? tak. Det er det lidt upgrade, en lille upgrade siden sidst. Ja, med de gangster sidder der. Ja, nemlig sædet var, man kunne ikke have siddet ordentligt, men heldigvis, man er kommet lidt op. Det var også det, der forventede sig mig, at jeg kunne forbedre mit livsstil også med det arbejde, jeg har. For det er verdens hårdeste job, en af verdens hårdeste jobs, så det er da dejligt, at vi også bliver belønnet for det, fordi at det er en hård omgang. Ja, Træning, kamp, vægt, alt, stress. Så det er det en lille plus. Og plus, når jeg tager 2 gange til træning om dagen, og jeg bruger cirka 20 minutter i bil, en vej, så er det også dejligt at have noget automatgear og lidt mere komfort. Derfor har jeg valgt komfortkongen Mercedes. Hos VK Biler i Esbjerg. Danmarks graveste fritøj. Ren reklame. Nej, det har hjulpet mig meget. Det er en stor ting. Jeg elsker biler. Jeg kommer fra Bosnien. Og hvor jeg kommer fra, der elsker vi biler. Som vi siger, kvinden hun må gerne komme fra hvilket som helst landsby i verden, men bilen skal være fra Tyskland. Så den kører jeg efter. Tysk mekanik, det er noget, vi kan lide. Ja, det er meget gode tommelfingerregel. Ja, Ja. det synes jeg også. Så der har fortalt så det er igen en tysk bil. Det er også lidt, de har Audi, BMW, der er lidt at vælge imellem. Men komfortkongen, den har altid været min favorit. Så du arbejder ikke som dørmand mere, eller? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har arbejdet lidt før i tiden her og der, men med tiden, så synes jeg alt for mange folk begynder at genkende mig i byen. Og sådan, hey, er det ikke dig, og dine ører og din næse, jeg ved ikke, du ved. Jeg gider ikke det der en dag, der skal komme ind og prøve at provokere mig til en slagsmål, og så, du ved, og så selvfølgelig senere fortryder det, så er det en skandale jo for mig. Det gider jeg da ikke. Nej, det forstår jeg. Fordi jeg render hele tiden rundt med våben jo. Det er jo ikke fair. Har du nogensinde oplevet, at der var nogen, der genkendte dig, som ville bokse med dig? Nej, aldrig faktisk. Aldrig. Men der er en fyr engang, der skrev, læste jeg i stedet. Fordi længe siden var arbejdet, jeg tror det var i Jylland. Der havde jeg lige noget, hvor jeg lige kom op og toppede og slås med nogen. Om morgenen 2 faktisk, jeg var alene. Og så jeg ved ikke, der skete noget, så han skrev senere, hey, du brækkede min næse engang, men jeg var selv udenom det. Jeg tænker fedt nok. Ja, han erkender, at han selv var udenom det, så du ved. Men ja, det er kun én gang, jeg tror, jeg har været oppe og toppes rigtigt, men aldrig. Det er en meget god statistik for en dørmand. Det er det, fordi jeg tror ærligt talt, at folk forstår næsen og ørerne. Fordi der er så mange, der er kommet hen til mig og sagt til mig, hey, dig skal man ikke messe med. Er du bokser, eller er du bryder? Så siger til ham, ja. Så der var ikke noget. Nej, jeg har lidt problemer. Nej, det er meget fedt, at folk de genkender det der. Jeg troede Ja. faktisk, at der var mange, som ikke vidste, hvad det betød. Jo, folk sjov nok, jo, det er der. Fordi de kender måske nogen, der har haft en sjov øre eller noget. Så, ja. Arbejder du også som dørmand i Jylland? Ja, det gør jeg. Det var sådan, jeg startede med at tjene lidt ekstra penge, jo. Lidt her og der, Jylland, Fyn. Er det værre at være dørmand i Jylland end København? Faktisk det værste at være dørmand de små steder, fordi der er de lokale, de kender hinanden. Og så når de kender hinanden, så er der alt for meget konflikt, så er der for mange folk, der blander sig. Og så kommer også ejerne og blander sig. Man kender jeg godt, fordi du ved, lille samfund, alle kender alle. Men i de store byer, nej, der er ikke noget at snakke om ud. Du kan ikke kende nogen her, der kører vi bare på sort og hvidt, du ved, hvordan det er. Der er mange gråzoner, hvis man arbejder et lille sted i Jylland. Jeg arbejder så små byer rundt omkring i Jylland. Så. Du skal ikke kæmpe til UFC i København. Hvordan kan det være? Desværre, jeg blev skadet i min sidste kamp i Stockholm, hvor jeg ville galt med min knæ. Jeg kunne slet ikke kæmpe, så jeg troede, det var ledbåndsskade. Og så efter jeg fik... Jeg troede altid, at det ville gå væk af selv, så jeg gav det en uge, 2 efter kampen. Men det blev faktisk kun værre. Jeg kunne ikke gå op ad trappen uden at få sådan nogle stikkende jag-agtige i knæet. Og så tog jeg og fik en MR-scanning, så vidste jeg, at den var helt sprunget, menisken. Min venstre inderste. Og så blev jeg opereret, hvor de klippede 25% af det. Det kunne være sys, fordi det var så flosset. Og så har jeg bare trænet med den og troede hele tiden, det var en ledbåndsskade. Og prøve på ikke at få nogle laterale bevægelser, så, men det nyttede ikke. Så naiv var jeg. Så meget er man nogle gange fighter, at man nægter. Og jeg havde måske tænkt, at jeg håber ikke det er et eller andet. Nej, det kan det ikke være, fordi
så ville jeg ikke kunne slås sådan eller kæmpe, fordi jeg kunne næsten kæmpe, men jeg havde det hele tiden bagtiden, det gjorde lidt ondt, og du ved. Men så tough er vi, at vi lukker det bare ud, og man gider ikke det der, jeg skal ikke til lægen og spille min tid, jeg vil hellere træne. Ja, desværre, det var et dumt move fra min side. Men åbenbart, lad os håbe, jeg lærer for det næste gang, jeg mærker eller jeg tager til lægen og får det undersøgt med det samme. Har du nogle andre kampe i sigte så? Jamen heldigvis, jeg har sagt, eller heldigvis nu, den har kommet så godt til selv, jeg har sagt, at jeg er klar til at kæmpe fra december af. Så fra december fremad må de gerne spørge mig, vil du have den kamp? Og den første kamp, de spørger mig, det siger jeg selvfølgelig. Jeg har aldrig sagt, nej, jeg vil ikke have den. Hvad med en anden tilbud? Har du noget andet? Nej. Jeg siger altid ja til den første kamp. Så UFC har været flink. De har været gode. De har betalt min operation, det hele. Jeg blev opereret på opereret hospital. Det var sådan, fra MR-scanning til operation 3-4 dage. Det var dejligt. Fordi det var ikke så meget, der fyldte mit hoved. Jeg skulle tænke, nu skal jeg opereres, nu skal jeg dit og datten. Nej, det var bare sådan. Og så var det bare, jeg tænkte allerede opereret, wow, nu er allerede rehab. Så jeg ved ikke engang så meget rehab, fordi jeg vidste ikke, hvad der var galt med mit knæ. Så jeg bare gået rundt med det og trænet med det, og var helt normalt. Det var, okay, så jeg må faktisk ikke engang bruge det så meget mit knæ. Så stopper jeg lige med at bruge det lidt. Og så nu er jeg tilbage for fuld knald. Så, men jeg tager det stadigvæk stille og roligt, fordi sådan noget med knæskader, det tager tid. Der kommer ikke så meget blod dernede, så det tager tid. Men du er tilbage i træning? Ja, det er jeg. Vi skal over træne nu. Kiki Box. Hvad var det, du lavede i går? I går, der var vi i Nippon Sport og lavede lidt grit meet med Penny og jeg, som er i UFC, og så vores Cage Warrior champ, Mads Burnell. Så kom der nogle folk forbi og fik lov til at spille PlayStation med os, hvor de kunne vinde også nogle handsker og lige snakke med os lidt og spørge os nogle spørgsmål og tage billeder og så videre. Det var meget hyggeligt faktisk. Det er ikke... Shit! Vent. Kom her. Nej, det Ui! Jeg må bare gerne have en UFC-kontrakt. Ja. Nej, jeg tror ikke, man kan gå det der med. Det er presset for folk, der kigger sig bag. Oh shit! Hvordan fuck er det, man parerer nu? Det er skærm! Nick Diaz. Du skal lige Stockton slam der, eller hvad? Du er sådan rigtig konservativ, ikke? Du sidder bare der, bare pludselig du blokker kun en anden. Prøv at se mig! Helt rundt af 2 piece bag. Blok med hovedet i stedet for. Det er meget federe end alt Men det det er der. også Diaz-stilen jo. Fuck, han er... Du er lige bag. Han er langsom, ham med Barbosa. Det er fisk det der. Som om Diaz er hurtigere end ham, mand. Det er ikke UFC, det er lort det der. Det er helt forkert spillet. Chuck Liddell overhand. Skal du lige have den her også? Det ender sikkert med, at jeg taber alle kampene i dag. Jeg flækker, hvis der ikke tager en arm af den. Der var den. Fucker, mand. Hey, Mads, din gas. Ja. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Har du så også brug for, du vil lægge noget? Hamdi, ¿qué pasa, vato? Godt at se dig, mand. Ja. Hvor bliver du af, bro? Jeg tror det var CM Punk. Jo, det var det også. Vildt CM Punk, han er med i spillet. Skal du være CM Punk? Nej. Om jeg skal være CM Punk? Ja. Nej, fanden nej. Og BJ Penn, han er taget på. Jeg ser ham. BJ. Skal du nu se UFC? Nej, jeg er nu ikke spørger. Nå, ja. De skal nok komme igen. Ja. It's fucking annoying when I stand with it like that. That looks fun. Du kan tage det på, Mads. Nej, så kan de jo ikke se det. You can't see down here, right? Yeah. So, it's gonna be my Rocky Balboa belt. Okay. This is Sebastian Mel Martinez for MMA News here with Cage Warriors reigning featherweight champion Mads Burnell. So Mads, you scored a huge achievement winning this belt when you defeated Dean Truman. Now it's been some time since you won it. Looking back from then until now, how has life changed? What is that as champ life like? Life hasn't changed at all. Hvad? Hvad så, Peter? Hvad sker der? Går det godt? Går det godt? Ja, hvad var der? Hvorfor en Jeff, der hjælper?
Ui. 30 sekunder. Hvordan når man ned til? Shit! Fuck, man. 2 kills, det sker der. Godt klar, man. Sådan. Tak. Kan du få et billede med? Ja, selvfølgelig. Sådan, nu er jeg på stykker. Værsgo. Jeg tror heller ikke, jeg gider have samme underskrift, som jeg underskriver mine papirer med. Så man ved aldrig, nu kan jeg få falsk. Så det er godt at have en. Bare sådan en entertainment. Tak, Mads. Ja. Har du været ude at træne på hotellet? Ja, i går. Har du set nogen af de der? Nej, jeg så faktisk ikke nogen. Der er kun én, du kan være, Barnø. En Garnø. En garne. Hvad er det siger? Oj. Oh, that's easy, man! Skal du, Jason? Sorry. Ja, ikke så meget. Det var spændende. Er det dig, Mark? Der var power. I've seen Terminator 2. I just saw one, I think. I don't even know. Okay, so Penny is not an action movie fan, I guess. You are a fan of the UFC. Hvor lang tid skal I være her? Til klokken 6 cirka. Det er fra 3 til 6 det her. Okay. Så hvad er klokken nu? Det er om 2 timer mere. Tror du, der kommer mange mennesker? Bro, det ved jeg ikke, hvor meget de har reklameret med det, men det håber jeg, der er nogen, der vil komme og tage nogle billeder. Vi gør det bare for de der mest unge børn, de kommer og mødes, hvis de tror, at hvor kan man møde dem og sådan noget. Så det er fedt nok. De har lige mulighed for at komme og sige hej til os. Fordi nogle folk, de går rundt og tror, at man må ikke gå og sige, han er psykopat, ham der. Han slår mig ned, hvis jeg siger hej. Må jeg få et billede? Jeg ved ikke, bro. I må gerne få et billede, bare husk at tagge os. Now it's too late. It's nine what? Yeah, okay, so, yeah, okay, it's not so bad, yeah. I was hoping for South Korea. Look at my heart. Oh, I love that. And try to repeat the questions. You guys say like, what do you think of Jack's chances? And you say, Jack's chances are here. Let's say if Sådan der. Perfekt. Now I can again. Præcis, hans mine. My prediction for the main event is I don't know any of these guys, to be honest. I haven't seen that much of their fighting style, but I think Jack is going to win because he seems like a nice guy. There you go. Way better. Thank you. You saved my day, because if I haven't said like, can we do it again, I would be thinking all day, fuck. Oh, så. Er det god? Hattori Hanzo! Det blev ikke helt reklameret så godt, at der kom så mange, men det var rigtig hyggeligt. Det gør jeg gerne igen. Skal du derind? Ja, det skal jeg. Jeg skal faktisk være med til at kommentere på Viaplay. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal. Jeg skal bare derind og lidt ekspert og så snakke med dem om det. Så vi får se, hvor meget, men ja, jeg skal derind. Og hvis jeg ikke skulle derind, så skulle jeg 100% derind. Selvfølgelig skulle jeg det. Vi får jo altid også billetter for UFC. Det tager jo godt af os. Lige meget hvor du vil tage hen, UFC giver altid billetter til at se gratis shows, som UFC kæmper. Hvorfor skulle jeg betale til min egen, du ved, dem jeg arbejder for? Ja, selvfølgelig. Er det din første gang, du skal prøve at kommentere? Nej, det gjorde jeg faktisk sidste gang. Hvad var det nu, der kæmpede? Hvor Dalby og jeg, vi var i studiet. Det kan jeg ikke huske. Det var i hvert fald Andersen Silva mod Bisping, det var i London. Nå, okay. Kan du huske den kamp? Ja. Hvor han næsten blev nokket ud af det flyvende knæ, og så kom tilbage, og så vandt Bisping. Det var den event. Jeg ved ikke hvorfor. Måske var det første gang, Viaplay fik rettigheder til at vise. Det ved jeg ikke. Jeg elsker MMA, virkelig. Det er ikke nogen job for mig. Jeg ved godt, det lyder af MMA et job, men alt hvad der omhandler MMA for mig, det er bare... Det er alligevel det, jeg tager hjem og laver. Jeg tager mig selv lidt af MMA og så videre. Så det er bare fantastisk at få lov til at være med på den måde. Også bidrage, fordi jeg synes, vi mangler nogle kommentatorer, som kunne uddanne folk mere med mig. Jeg synes, der har været nogen, hvor de kunne sige lidt mere og fortælle lidt om teknikkerne, men ja, uddannelse er vejen frem for, at sporten kan videre vokse og blive tættere på mainstream Danmark. Jeg tror stadigvæk her, at fru Jensen synes, det er lidt brutalt. Hvis de så det, og de snakkede med folk, og de fik lidt mere at vide om sporten og hvorfor vi gjorde det, så tror jeg altid, at mange vil forstå det. Fordi
jo mere vi kommer hen i fremtiden, jo mere finder vi ud af, hvor forskellig underlig den her verden er. At der er mennesker, der elsker det her. Ja, jeg elsker at gå ind i et bur og slås med andre mennesker. Det gør jeg. Det giver mig en kick. Så, oh shit, når jeg kommer til Paulis, baby. Jeg håber, du må optage. Så, nej, bare blevet rigtig fint. Har du nogle kampe, du glæder dig specielt meget til på lørdag? Ja, Dalbys kamp. 100% Dalbys kamp. Det er den kamp, jeg glæder mig allermest til. Fordi Dalby er min gamle klubkammerat og en god ven også. Og Dalby fortjener det. Og jeg synes, Dalby han burde have været på co-main event. Jeg har intet mod Mark. Jeg så også Mark, han skrev noget med, at mange synes, at mange har brokket sig og sådan. Jeg synes, det er fedt, det han har gjort. Ja, det eneste, jeg synes, at Dalby skal have været co-main, fordi han har været der før. Han har haft sin kampe. Hvis du ser den dokumentar med ham på Viaplay, fuck man, den mand han har gået igennem meget. Prøv lige se den dokumentar. Virkelig, han har gået igennem meget, og alle de cuts, og du ved, han fortjener det. Ikke at Mark ikke fortjener at være der, han skal være der, fordi han tiltrækker. Han har god trækplads der også. Det er også spændende at se, hvor meget en græsk romers bryder fra Danmark kan komme. Hvor langt han kan komme. Men Dalby er helt klart den, jeg glæder mig allermest til. Så den kan jeg mærke, den bliver nervøs for. Kommer jeg til at få sved i hænder. De har heller ikke gjort ham nogen tjenester, vel? Nej, altså, overhovedet ikke. Men det synes jeg kun, det er godt. Fordi jeg kender Dalby, han vil ikke have nogen tjenester. Fordi Dalby er typen, han vil have den hårde modstander. Hvad skal han bevise mere? Hvad skal han bevise mere? Manden, han er 13-3. Han er kæmpe verdens bedste. Til han havde en draw med Till, hvor han fik $50,000 for det, man. Helt ærligt. Han havde fight of the night med Till. Hvad skal han bevise over for nogen? Han skal ikke bevise noget. Han skal bare gå ind og vinde den kamp nu. Og så sker der ting og sager. Og så hvad har vi ellers? Så har vi selvfølgelig main eventet, som jeg tror, at selvfølgelig Jack han tager ned på jorden. Og så mætter ham i 3. omgang. Han skal lige gøre ham lidt træt, for det er ham, der er gorilla, killer gorilla der. Han er meget eksplosiv og stærk. Han skal lige tæmme ham først, de første 3 runder, og så med ham. Men han skal stadigvæk passe på ham, fordi han er en afslutter. Han slår hårdt. Han går efter KO. Han er rigtig... Og han er typen, der er kommet ned fra heavyweight til middleweight. Så du kan forestille den power, fordi han er kun... Selvfølgelig er han også taget lidt muskelmasse, men han har taget meget fedt. Så det vil sige, meget af hans styrke, der han beholdt. Ligesom var det ikke hans sidste kamp under til Silva? Jo. Det var ikke Anderson Silva, der blev skadet. Det var Cannonier, der skadede hans ben ved at sparke den i stykker. Og Silva er en kickboxer. Okay, selvfølgelig også lidt ældre kickboxer nu, men stadigvæk. Og så er der også Gunnar-kampen. Jeg synes, det er lidt helt uheld, at Alves blev skadet, fordi jeg synes, det er en meget bedre kamp mod Gunnar. Meget svær kamp. Og en kamp, der faktisk betyder noget. Men jeg synes, Alves han er på vej lidt ud. Han er en... jeg tror ikke, han kunne have tilbudt ham så meget, som Gilbert Burns kan. Så sindssygt fed fight card. Og hvis det var en anden sted i verden, så vil jeg holde mig vågen for at se det. Så meget synes jeg om det. Ja. Let's do this. Skal du lave noget reklame på din bil? Ja, selvfølgelig på VK-biler. Kommer vi til tiden? Ja, det gør vi. Ja, der er ikke noget til det. Hey, det er dig, du vil gerne køre en ekstra tur. Velkommen til min klub, Active Suave. Se, når man har briller her, det er så fugtigt. Folk træner hårdt. Hård træning, særlig medaljer. Har du haft en god træning? Det var rigtig god træning. Rigtig fed træning, hård, eksplosiv, intim. Fordi når det er halvanden time, så giver man lidt mere sådan, man er lidt mere det er halvanden time. Men det er som om, jeg ved, der er en time, jeg kan bare gerne, så kunne jeg mærke i starten, hvor jeg kørte hurtige kombinationer, så bliver jeg lidt sådan, okay, jeg tænker, slap af det også mig. Og så sparer vi igen gas 4 minutter. Hvor vi hele tiden kører god tempo, ikke det der at vinde for meget, bare hele tiden ind og arbejde. Hvad er det, Damir? Du er en af de sådan, eller du er den mest etablerede danske UFC-fighter lige nu. Ja, det er. Hvordan har du det med ikke at være på callen?
Ærligt, jeg havde det lidt nederen i starten. Også nu lidt, når jeg ser, fuck man, alle medier, er det nu, du ved, det er ved at lukke op for MMA-prosen i Danmark. Men det er fint nok, alle har sine ting, du ved. Der var også på tidspunkt, jeg var kun eneste MMA-fighter i Danmark. Du ved, eller undskyld, UFC-fighter i Danmark. Men nu er det som om, at hey, der skal nok komme noget bedre. Også fordi nu har jeg fået lidt. Jeg skal ind til derinde og snakke kommentator i Viaplay. Jeg skal snakke for Danmark, og Penny skal snakke for Sverige eller Danmark. Så vi er fedt, vi er begge to kollegaer, vi er dernede for at snakke om vores sport. Hun er jo fra Malmø, og hun skal jo kæmpe først til november i Rusland. UFC kommer igen til Danmark, og den næste gang der er på. Og en anden ting er, at det er altid anden gang, det bliver bedre. Første gang de kommer, de skal lige, du ved. Anden gang de gør det bedre og bedre og bedre. Så. Men det er lige meget, jeg kommer til at være sideline og se det. Det er fedt, jeg er en del af det på en måde, du ved. Jeg er i UFC, som sagt. Jeg kæmper der. Fordi det er nu Dalby og Mark, de skal vise, hvad de kan. Mark skal vise, at man har det, han altid har snakket om og fortalt til sine fans. Og Dalby kan komme tilbage. Hvad du hvad jeg mener. Er det nu? Sådan er det. Det er sådan, de tænker i hvert fald. Og mig tænker, jeg skal bare ind og hygge mig. For jeg er for det første en stor MMA UFC-fan. Jeg ser alle deres events. Så ja. Men det er okay. Selvfølgelig jeg vil ønske, at jeg var på. Alt talt. Og du ved, det er jo mit hjem, jeg kunne lige tage hjem hurtigt, du ved. Spise det man vil, man ved lige præcis, hvad man skal spise her. Men så er der også hjemmebane fordel, som de siger. Jeg ved ikke, om det er en fordel at kæmpe hjemmebane. Nogle gange det kan også få meget pres, hvis alle kommer, alle er der for at se dig, og de vil alle sammen sætte og vinde. Som om folk det bare siger, at du skal smage ham. Du ved det der inden kamp, du går ind og smage ham. Han har ingen chance med det. Og jeg tænker, hvad snakker du om? Han træner lige så meget, som jeg gør. Så du ved, vi får se, om de kan suge energien fra publikum med sig. For det kommer til at blive råbt højt af, når Dannebrog kommer ind. Og jeg ved, at Dalby han går ind til nationalsang. Det er det endeligt land. Det bliver rigtig fedt. Så jeg tror også, folk vil se med. Jeg tror, det bliver fedt i arenaen. Han er den første kamp på kortet, mener jeg. Er han ikke det? Jo, på main kamp. Ja. Han starter den ud med, det er i den land. Kommer alle sammen til at synge. Alle er der ser med, hvis jeg er derinde synge med. Hvad det hedder, der har jo været sådan nogle requests til, at jeg skulle filme dig noget mere. For jeg vil gerne se noget mere med dig. Har du noget at sige til dine fans? Ja. Det er fedt, de gerne vil se mere af mig. Det er fedt. Det er lidt svært, og jeg har aldrig kunnet det der med, at jeg har fans. Jeg er bare folk, der godt kan lide at se mig kæmpe. Er det mærkeligt at have fans? Ja, sådan på måde. Jeg ved ikke, om jeg bryder mig ordet. Jeg synes bare, jeg har sådan tilhængeragtige folk, der godt kan lide. Supporter, lige præcis, den er bedre. Du ved, Sylf. Sport your little local fighter. Du ved, det kan jeg godt lide. De kommer, så de kan godt lide at kæmpe. Du ved, jeg ved ikke, om jeg har fans. Det har jeg jo haft for folk til at sende mig brev og sådan noget. Hey, vil du kun have skrevet, skulle jeg sende tilbage. Men ærligt, jeg vil bare sige, jeg skal nok komme igen og give en god show. Jeg har selv været lidt skuffet over min sidste performance. Meget skuffet, det er jo mig. Hvis der er nogen, der kan være mest skuffet, så er det mig. Hvis der er nogen, der vil se mig vinde, så er det mig. Det er allermest mig. Jeg vil se mig selv have mere succes, selvfølgelig. Men det er svært i den her sport. Vi træner alle sammen lidt det samme, det er de små marginaler. Men jeg tror på mig selv. Hvornår håber du på at være tilbage? Jeg håber december. Hvis det var fedt, hvis jeg kunne komme på den 21. december kortet i Busan, South Korea. Det vil passe mig godt lige en jul, du ved. Hvis det er januar, så, du ved, så er det nytår og jul der. Man kan ikke spise den hyggeligste måned. Men det er okay. Det er mit job. Selvom jeg skal kæmpe juleaften eller nytårsnat. Det gør jeg. Fordi gevinsten den er det værd. Risikoen er det værd. Tag de risikoer, du tror, du får mest gevinst af. Jeg er ved at tage min. Livet, universet belønner stor risiko. Hvis du klarer det, så bliver du belønnet stort. Er det ikke rigtigt?